tilbage til noget mere. Cashew pie was so good. Nej, ikke den vej. Så kan vi måske ikke lave træffer om her. Vi laver den... Vi kan godt lave dem her. Og så måske ikke alligevel. Det ved jeg ikke. Og vi blokker bare af. Vi skal bare lige have et træ. Eller to. Og så kan vi måske få et æble mere. Hvis vi kan det, det kunne være så nice. Vi har nemlig 13. Det er nok til et faktisk, kun et. Hvis vi fandt noget mere, så har vi måske nok til to. Mere guld er lige med flere æbler. Eller mere guld er flere golden apples, hvis vi har nogle æbler. Men det har vi ikke, og det er derfor vi laver den her træform her. Det er ikke en særlig god træform, vi har jord, ikke? Åh god, det har vi, super. Godt. Det er ikke en særlig god træform, men den er vel fin nok. Og min pickaxe er også ved at løbe tør for durability. Jeg skulle lige til at sige strøm. Den vil du tør for strøm. Det er en el-pickaxe. I kender måske el-tandbørster. Ja, nu har I el-pickaxen. Køb den nu. Eller craft den nu. Så at sige. Okay. Kan den være her, det her træ her? Det tror jeg godt, det kan. Måske lige lidt mere. I don't know. Skal vi prøve at lave nogle af de her bone meal om? Det vil jeg nemlig gerne. Bare lige prøve. Det må måske være en idé, man kunne prøve. Okay, vi prøver. Hvor er vores... Der har vi der. Hå. Sådan der. Are you ready? Kom nu. Okay, kan den bare ikke vokse her, eller hvad? Skal vi mere ud af? Det ved jeg ikke. Eller så var vi bare uheldige. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne have et æble mere. Jeg ved ikke, burde vi spise det her? Det synes jeg ikke, vi skulle. Kun hvis, hvis vi kommer i fight, eller hvis vi finder et æble mere. Så er det det, vi gør nemlig. Jeg tror ikke, man mister vel ikke... Oj. Jeg håber ikke, at man mister... Hvad det hedder? Nu har jeg glemt, hvad det hedder. Man mister ikke liv af leaves, hvis de lige pludselig spawner oven i en. Det håber jeg ikke. Det har jeg lige pludselig bare glemt. Oh god. Sådan der. Jeg tager lige noget cobblestone i stedet for. Nej. Sådan der. Det er måske ikke så diskret, hvis der er folk, der løber rundt ned i minerne her. Faktisk på ingen måde diskret. Sådan der. Og det er bare min torch. Okay. Sådan der. Nu må den her gerne vokse. Hvad har vi gjort galt her? Vi tager lige den her med. Så har vi vel også brugt halvdelen af episoden på det. GG. Ej, vi har faktisk... Vi er kommet ret langt. Vi har fået meget liv igen. Det er dejligt. Vi klarer os bedre end Mathias. Sidste sæson igen faktisk. Var det ikke sidste sæson igen? Jeg tror ikke, det var sidste sæson. Nej, det kan det ikke have været. Sidste sæson, der var jeg jo alene. Sidste igen, der var Mathias alene. Så det var sidste igen. Ej, please. Det var ikke det, hvor jeg stillede den. Spawn for helvede, hvad? Nu må du gerne spawn. Kan den spawn, hvis man gør sådan? Det ved jeg sgu egentlig ikke helt. Jeg stiller den her helt op i hjørnet. Så miner vi bare videre. Skal vi ikke gøre det? Havde vi nogle ting ovenpå? Det har vi ikke mere, hvad? Nej. Så miner vi ned her. Lag 28 er vi på. Okay. Okay, måske det er ikke nødvendigt med så mange torches. Sådan der. Fordi så mange har vi da heller ikke.
føler mig som en pro-minecrafter. Men min pickaxe er ved at løbe ud, så vi bliver nødt til at køre på jernpickaxe lige om lidt. Det bliver også fint nok. Vi har det obsidian, vi skal bruge, hvis vi lige pludselig finder køer. Som jeg ikke ved, om det er køer eller kør. Men vi har det. Ikke. Vi har ikke noget læder. Lag nummer 12. Så skal vi faktisk bare lige være her. Nej, ikke der. Vi skal være her. Og så leder vi bare efter diamonds. Det er vejen frem. Så skal vi altid lige tjekke, om det er vokset deroppe. Det er det vist ikke. Skal vi prøve at se, om det her kogle trick, det virker igen. Okay, jeg caller, at der kommer diamonds inden 3 minutter. Nu prøver vi at se. Jeg er jo kongen af Minecraft, så jeg burde, eller jeg er ikke bare kongen, jeg er guden, så det vil sige, at jeg har de magiske kræfter. Ja, okay, ikke der. Jeg har de magiske kræfter til at calle, når der kommer diamonds. Og jeg kan mærke, at der kommer nogle diamonds lige om lidt. Wow, okay. Jeg kan også mærke, at der kommer en endermand lige om lidt. Som forhåbentlig ikke bliver sur på mig. Men diamonds, det er det, vi har brug for. Åh, lol. Ja. Se, tab, kappe. Kappe, tror jeg, jeg mener. Okay, tør vi det her? Tør vi? Der er guld. Og diamonds. Der er diamonds. Og en edderkop. Der er masser af guld faktisk. Sådan der. Vi har secured. Næsten. Åh, mand. Crafting table. Pin. Ikke diamonds. Pickaxe her. Og noget af alt det her, det skal vi lige have smidt ud. Så væk med den der, væk med den der, væk med den der, den der. Det der. Resten skal vi vel beholde, skal vi? Det tror jeg. Det tror jeg, vi skal. Okay. Så. Okay, vi gør lige sådan der. Og så laver vi nogle flere. Den ryger derovre. Og den her ryger herovre. Skal vi lige hurtigt gå op og tjekke, om det er... Ej, var der kun én? Really? Der var kun én. Wow. Okay. Jeg går altså lige hurtigt op og tjekker. Vi har masser af... Vent lidt. Vi fik ikke det hele det her med. Det var det hele, var det? Okay, det var sgu ikke særlig meget. Men det er nok til at lave et golden apple mere, hvis der kommer to æbler herop. Hvilket jeg tvivler lidt på. Men det kan være. Og så en lidt dum ting. Det er, at jeg har en aflevering for i gymnasiet til om en time. Så hvis jeg ikke dør inden en time, så må vi lige holde en pause. Og så må jeg aflevere den her opgave her. Det er sgu ikke særlig smart egentlig. Jeg skulle have afleveret den, før vi har begyndt. Men ja. Det tænkte jeg sgu egentlig ikke helt over. Skal vi gå til venstre her eller sådan noget? Det er sjovt, det træ, det ikke er spawnet endnu. Shit. Vi har bare minet lige ved siden af nogle andre. Det kan også være, det er mig selv, der har minet der. Det kan jeg aldrig vide. Eller det kan jeg måske på den måde, der er blevet sat fakler. Men hey, vi fik en diamond mere. Så det er jo luksus, som ingen har råd til. Hashtag slogan. Fakler. Ja, ja, vi har masser. Kom nu. Diamonds. Bare meget, meget hurtigt. Og jeg vil så gerne have, at det der træ deroppe, det vokser.
så jeg måske har chancen, en lille chance for at få et æble mere. Har der været fight? Der har ikke rigtig været nogen fight imens. Okay, og jeg tør ikke rigtig at fighte. Vi så bare, hvordan det gik. Blå sten. Ej, nu stopper de med det der blå sten. Det må sgu da snart høre op. Der er heller ikke nogen bærs. For fuck's sake. Kom nu. Jeg skal bare... Okay, det virkede faktisk det der med at calle det. At der var diamonds. Så skal vi prøve en gang til. Og den her gang caller jeg, at der er 7 diamonds inden 4 minutter. Eller inden episoden er om. Det må vel være snart også. Så inden episoden er om, så er der 7 diamonds. Et eller andet sted. Som jeg finder. Og som jeg kan få lov til at beholde. Vi kan have lov til at håbe. Det gik meget godt i starten faktisk. Det gik rigtig, rigtig godt i starten. Men nu må vi se. De bliver ved med det der permadag. Nej, slet ikke. Magter det ikke. Men jeg skal vel ikke sige noget. Jeg er måske den eneste, der ikke magter det. De vil jo bare lede efter mig, sikkert. LOL. Åh, mand. Jeg troede, jeg havde fundet noget vildt. De kan da mine. Okay, slow. Det tæller. Altså, hvis de kan. Hvis de har sat op til, at man kan slå det til det, eller slå det til, så må de da gerne. Men sidste UFC, der var det sådan, at der var der sådan ret meget sådan ståhej omkring, at man ikke kunne, og så videre. Lol. Hej Mathias. Hej. Jeg tror, jeg er sådan den eneste, der siger det. Jeg er ikke sikker. Jeg vil bare gerne være i fred. Men er det diamonds, vi finder? Nej, det er det ikke. Permaday. Permadag. Havde vi ikke lige et syv mere der? Lækkert. Det kan være, vi skal til at finde en anden ro. Ro, det skulle jeg lige til at sige... Ja. Vi kan også løbe tilbage til træet. Det er nok endnu mere vigtigt end at finde flere diamonds, er det ikke? Det tror jeg det er. Det tror jeg det er. Vi løber tilbage endnu en gang. Oh god. Men han brugte jo det her flint and steel træ. Det var jo dødsmart. Og så er det også smart lige at have en water bucket, så man ikke dør af det, ligesom Topper han gjorde. Men det kan man jo ikke rigtig gøre noget ved. Eller jo, det kunne man så. Hvorfor kan det bare ikke vokse, eller hvad? Hvad sker der lige? Det voksede sgu dernede i vores mine før. Og der var jo masser af lys. Kan det være den der, der gør noget? Hvad hvis vi lige tager noget lys hernede i bunden? Ja. Hvis vi fjerner den her. Måske. Hvem ved? Det kunne være. Men der er i hvert fald ikke vokset noget, så det er ikke skide godt. Fred han er low faktisk. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Jeg synes jeg har været ret god til at flygte her de sidste par UFC'er. Eller den sidste i hvert fald, og så den her også. Jeg gør det sgu godt med at flygte fra folk der vil nakke mig. Eller noget. Jeg er i hvert fald ikke død endnu, men det gjorde jeg sidste gang. Surprise, surprise. Måske skal vi prøve at mine den anden vej. Så hvis vi miner ind. Hvis vi miner ind her. Lad os prøve. Det kunne være, at vi var heldige. At finde diamonds inden episoden var omme.
som vi nu så flittigt har sagt til os selv, at vi skal. Eller, ej, wow. Ej, wow. Så holder vi lige. Holder vi lige op med det. Diamonds, please. 7 diamonds inden episoden om. Det er sgu noget af et krav, jeg stiller til mig selv, men men ja. Man skal også have høje forventninger for at vinde stort. Eller så skal man ikke. Måske skal man bare være fuldstændig sådan trist med sig selv og så videre. Men ja. Så hvis jeg bare gik rundt sådan, og jeg finder aldrig nogen diamonds. Åh, hvor er det bare trist, og jeg dør bare til USA'et, og jeg kommer jo aldrig videre i mit liv, og får aldrig et job, og får aldrig en tid. Okay, det har jeg, men ja. Jeg får aldrig et job, og nej, jeg skal ikke grine. Jeg er trist. Jeg er rigtig, rigtig trist. Og jeg finder aldrig nogensinde nogen diamanter, og jeg får aldrig et golden apple igen. Okay, måske har jeg et, men jeg får aldrig 2. Og jeg bliver aldrig lige så god til som Mathias til PvP, også selvom han døde af Kasper. Men men ja, jeg finder nok aldrig diamonds i hele mit liv igen. Det skulle da lige være godt satans, hvis jeg fandt nogle diamonds nede på lag 11. Åh, det kunne egentlig være sindssygt, hva'? Prøv lige at overveje, hvis jeg fandt nogle diamonds. Det kunne være så sindssygt, og jeg ville blive så sindssygt glad. Prøv lige at overveje det. Wow. Og så bare se det der skær, der bare kommer fra diamondsene lige op i ansigtet på en. Når man står og miner, og det bare står og taler til en som Shakespeare. Som han stod der så fint og snakkede til en med sin berømte talesprog og jeg ved ikke hvad. Alt det her. Men jeg bliver jo aldrig lige så stor og magtfuld som ham. Eller hvad man kan sige. Og jeg finder aldrig diamonds. Jeg tror Shakespeare han startede sit eventyr ud med at finde diamonds. Det er sådan han blev så stor, tror jeg. Og så berømt. Og så frygtindgydende. Ja ja. Shakespeare. Han er sgu noget for sig. Han er one of a kind. Ah, det var bare gravel. Der er jo heller ikke noget herinde. Nej, der er jo ingenting. Åh, jeg tror bare, vi må vinde videre. Med tanken i hovedet om, at vi aldrig finder noget. For det gør vi jo ikke. Vi finder jo aldrig nogen sådan nogle diamonds. Det kommer aldrig til at ske. Det kan jeg godt se. Det kommer jo ikke til at ske, det her. Det er jo noget møg. Hvor jeg var trist. Jeg er så trist over, at jeg aldrig finder noget. I bliver altså nødt til at være med mig her. I bliver nødt til at føle lidt medfølelse. Fordi ellers så... ja. Så får vi aldrig noget. Det gør vi jo ikke alligevel, men... ja, jeg ser. Jeg er dig, de ser. Gå ned og skriv hashtag pray for Geodex. Og hvis I gør det, hvis der er nok, der gør det, ned i kommentaren, så kan det være, at jeg når at finde nogle diamonds. Så I går ned og skriver det lige nu. Ikke når episoden er slut, men lige nu. For så finder jeg nok nogle diamonds. Har I gjort det endnu? Det kan jeg se, ja. Men der er vist ikke helt nok. Vi finder kun guld. Og det er ikke det, vi skal bruge. Vi skal bruge diamonds. Så der skal være flere. Flere folk, der går ned og skriver det. Masser af folk. Spam det dernede. Okay, måske ikke spam, men skriv en hver. Hvis der bare er en hver, der skriver det, så finder jeg nogle diamonds. Så finder jeg nogle diamonds. Det tror jeg, og det satser vi på. Jeg håber virkelig, at I har skrevet det. Jeg håber, at I har skrevet det for min skyld. Hashtag pray for Geodex. Hvis I bare har gjort det, så ved jeg, at jeg nok skal finde nogle diamonds. En eller anden dag. Oh, jeg finder jo ikke nogen hernede. Oh my god, der sker absolut ikke en skid. Oh, oh god. Oh. Hvis I ikke har skrevet pray for Geodex endnu, så gå ned og gør det, så skal vi nok finde nogle diamonds i næste episode. Vi ses i næste episode.